Om jeg kan vlogge. Jeg skal vlogge. Hey, så er der mad. Luksus. Min mor, hun laver altid morgenmad. Er vi lidt nogle raske? Ja. Har I fået mere at vide om de der projekter, der er på fredag? Nej, faktisk ikke. Ja, mærkeligt. Mås. Skal I kun lave en film i dag? Nej. Det er tirsdag. Det er bare efter skole, vi skal. Så nu tror jeg, jeg vil krølle mit hår eller noget. Ej, se, jeg har også en julekalender. Irmas økologiske chokoladekalender. Lækkert. Ikke fordi jeg overhovedet gider at spise chokolade lige nu. Hvad er det sådan, jeg har på min fod? Hej, jeg hedder Louise Madsen, og jeg er voldkiksen. Hvad siger du ord på? Hvad for lidt i dag? Jeg kan relate så groft til den her sang. Say, baby, I love you. You ain't running gay. Tell me all the words. You're okay. Går vi nu? Okay, så vi bare sætter. Poppin' pills, man, I feel just like a rockstar. Så jeg fik sådan en Chanel parfume i fejl. Og den dufter. Røv godt. Det er fordi, jeg får sådan en parfume af min far hvert år. Sidste år, der fik jeg den her. Si. Giorgio Armani, og der er virkelig ikke meget tilbage. Så. Ja, nu skal jeg bare lige pakke mit te, fordi jeg har set på den. Lidt på måde, jeg kan ikke leve ud. Så er man klar til snemager. Der er lige der en eller anden, der skal ud og køre. Klar til sne. Ej, det er virkelig slemt. Os, der cykler. Hey, vloggen. Lige nu er vi i skole. Og ja. Yes. Vi vil sige hej til en god ven. Vlogger hun? Vi lader stoppe. Det er 10 kroner, når vi siger det til lærerne. Nej, jeg er lige kæmpe. Louise vlogger! Louise vlogger! Louise vlogger! Så må jeg ikke i bukser, men det er det. Skal du bruge det? Ja, jeg elsker. Hvorfor vlogger du? Fordi jeg har lyst. Jeg er begyndt at få ret langt hår, ikke? Og så vi kan se, skal jeg så klippe det til 1, 2 eller 3? Hej, vi. Skriv nu i kommentaren, hvad det skal være. Hej, Alfredstein. Ja, det er der. Kammer på en dag. 10 kroner. Louise, hvorfor kan jeg ikke sige det til lærerne, at du blogger? I dag er det min fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Fucking krem. Du krem, altså. Du krem. Det har en god dag i dag. Hvad det andet, hun sover i time? Der er nogen, der spiser for meget slik i timen. Vi lader sommer spise for meget slik i timen, så han har ondt i maven. Vi lader små lidt dokumentere, hvad der sker. Jeg lige spiste slik, og nu har de maven. Så er man også klog. Og hvad skal vi i dag? Vi skal filme film. Kortfilm. Ja, men det ser jeg om lidt. Ja. Wow. For det er rigtig sej, jeg kan godt mærke det, Louise. Altså. Men Louise, bare at skulle noget af skolens ejendom er i baggrunden, ikke? Så må det filme, så du skal sløre hele skoletiden. Det skal jeg nok. Så er jeg home. Jeg er lige kommet ind på skole, så det er meget dejligt. Og det, der skal ske i dag, ikke? Det er fordi, at... Vi har en mærkelig skole, og jeg går i en klasse, der hedder 9. S, hvilket står for 9. Science. Det vil sige, at min linje er Science. Nå, men i Science skal vi så filme en kortfilm. Så det er det, vi skal i dag, og det er i dag, vi starter med første optagelser. Første scene, eller hvad man siger. Så ja, det er her kl. 16.30. Der skal jeg så bare hjem til Villas, og vi har fået en masse til at være statister og sådan noget, så det er lidt grineren. Og så håber jeg egentlig bare, at det bliver fedt. Vi vil gerne virkelig have det til at sådan, gøre sådan, så det ligesom virkelig ligner en rigtig film. Hvorfor fanden har jeg overhovedet sat jer der? Når man bare går rundt og keder sig, ved ikke, hvad man skal lave. Men i hvornår var det, du sagde? 5-6 til TV2, tror jeg. Der kommer håndbold. Men så tror jeg ikke, jeg når det. Nej, det gør du nok ikke. Så må jeg se genudsendelse. Godt nok. Vi ses. Ha' en god aften. Hej. Hej. Tak, hej. Jeg har overdrevet travlt lige nu. Hej alle.
Så okay, vi er hos Villas, og vi skal få det til at ligne, at der er fest. Vi prøver at sætte den derind. Vi prøver at sætte den derind. Det kommer der til at være. Vi skal faktisk holde fest nu. Det er faktisk ret flere. Jeg har begyndt sådan en gang. Nu tager jeg til det. Føler du, det er stor nu? Så får du sådan en, aften, eller? Nej, aldrig bliver det. Der er jo grønt lys, når det er hyggeligt. Grønt lys, det er, når det er sæt. Prøv at se. Prøv lige at slukke det her. Hyggeligt, det er bare stemplet lys. Nej, prøv at slukke mig. Ja. Det her. Grønt lys, det er mere sådan, der er sexscene. Men jeg har også sagt, at vi skal også have skåret. Vi skal have masser af sæt. Det er jo en klippefest. Okay, nu tror de bare, vi skal til at lave pornofilm, så det er altså ikke det, der kommer til at ske. Så skal man kunne se, at der er sådan, altså det der, sådan lidt stemning, sådan at der er måske sådan lidt disco-lys og sådan noget. Ja, men jeg har ikke har så tænkt, at jeg stod sådan med 10 forskellige hjem. Men vi kunne prøve at finde, har du ikke noget nu? Ja, jeg har lige været prøve. Prøve. Nu vil jeg ikke prøve. Vi skal nok lade være med at ødelægge det. Prøv kom. Jamen sådan små, så bare lidt flammehjælp, der så kan være sådan her. Girlander. Girlander, ja. Girlander, ja. Linas, hvad er det for lidt sort hvid fast du til? Ja, hvad er det her? Det skulle jeg ikke tid. Nu bliver med Louise Madsen til. Wow, Linas. Linas fest. Linas, hvor vi kan prøve at gå herned. For skrækker Louise. Går vi ned i kælderen og forskrækker Louise Madsen. Jeg tager også spøgelser her. Det er helt bange, jeg tror, jeg skal være sådan. Jeg havde været lidt dumme. Det var mig, der blev mest fucking. Vald ikke nogen tomme. Fuck, der er mange. Shit, der er mange. Vi kan jo tage alle de der og lægge dem op. Det kan vi jo sætte. Og vi kan bare putte vand i. Jeg kan lige op og spørge, fordi jeg kan ikke finde på at blive sur. Vi skal ikke tage dem uden, når vi har fået nok. Vi skal finde noget blot, vi kan putte. Det der, det er sådan en rigtig Anton-taske. Ja. Der er sådan sygt mange ølflasker og sådan vinflasker. Vinflasker også, hvor der er sådan. Jeg tror, altså vi er ikke godt til helt tilbage. Nå, I kigger rigtig gennem. Er du alone, bro? Nej. Jamen, det gør jeg sover. Man kunne bare stille sådan her. Du bliver også bare fyldt lidt vand i, eller sådan noget. Ja, ja. Det der, det er så meget, mamma en kan. Ja. Louise, vi skal finde noget blot. Det roder ikke i din kælder, vi kigger med vores øje. Ja. Sådan. Det. Dokumenterer du mit liv? Yes, jeg gør. Og mit eget. Se, hvor fint det ser, det ser virkelig fedt ud, det der. Men det ved jeg. Det giver en virkelig god effekt. Men... Nej, det er min egen, vi lader mig og mig godt gå ned og hente de der flasker. Og så den her. Men se, Louise, sådan en der, det er naturligt, der er sådan en... Ja, Louise, sådan en der, det er naturligt, der er sådan en der stående. Jeg er lige glad. Tror du, vi står og filmer den? Nej. Nej, nej, Louise. Nej, kan vi ikke have den sådan inde i hjørnet? Se, der kan man ikke se. Se, ja, det er lige sådan en klip af, med det her. I sådan her, det er meget. Jamen, herinde er det jo party wardy, altså. Hvor mange hører er det, mange? Er mange, hvad kan kan vi bare købe DP til 2 kroner? Ja, DP til 2 kroner. Okay, du får lige Louise. Det er fordi, du kender godt de der DP, du ved, ikke? For 2 kroner. Plastik. Kan du bare købe sådan en? Ja, jeg tror, det er en kiosk. Nej, fordi de tager 100 kroner for en øl, altså. Der er nogen, der kommer. Vi lader, der er nogen, der kommer ned. Ja, så skulle vi lige få en. Det er net og 2. Ja, hvis I bruger penge, så skal jeg sætte dem tilbage. Hvad? Vi købte 2 pizzabrød for 20 kroner. Tro på det. Så tænker jeg... Fordi vi kommer jo ind sådan der, fordi vi sådan er... Og så sidder Rasmus herinde. Ja, og så kigger han sig. Og så kigger han op. Han kigger op på huset og sådan... Fuck, skal jeg rykke os? Jeg tænkte sådan, at vi tjekke sådan om på en kondom. Men... Ja, ja. Men det ved jeg ikke, fordi... Jeg ved ikke, om Villas har kondom. Jo, Villas har. Jeg ved ikke, at I skal til at åbne. Philip. Hvad? Vi åbner dem ikke. Nej, de åbner dem. Jeg skal have min lomme og skønne dem. Villas! Hvad er det, du har der? Ja, det er din far. Villas har noget kæmpeligt dårligt. Er det ikke rigtigt, det her, der er totalt Anton? Den her taske? Hvad er den der? Kom op. Kom op og kig. Jeg tænker, der skal være sådan nogle snaps. Men det skal også være sådan noget lidt billigt, fordi hvem kan købe sådan noget dyrt? Ja, sådan noget her. Det er sådan noget billigt, vi får at købe. Og så de der øl her. Og dem, sådan her, det er sådan noget. Nå ja, lyd og benzin. Lyd og benzin. Jeg får sagt sådan. Prøv, jeg sidder på den værste plads i klassen, ikke? Den der væg, ikke? Jeg bankede den ind, og mit hoved er 5 gange i dag, eller sådan noget. Sådan, Maja er fuld på. Hej då. Følg Faxe Kondi Booster på Snapchat. Booster. Udtal det med et U. Booster. Vi skal filme verdens bedste film. Den farligste film. Den farligste film. Bah!
ting her, ikke? Jeg synes, det giver en rigtig god effekt, at der er det her lys. Hvor skal Rasmus sidde? Nå, jeg tænker sådan der. Sådan dernede eller sådan noget. Okay. Okay. Så altså, jeg skal ikke rigtig gøre det. Bare sådan bund. Det er noget bækker sådan noget, der handler om musik. Så status er, snart det gør det. Så nu har vi lige filmet. Det gik godt i dag. Tak, cool. Så lige nu sidder vi på Sire. Og vi skal bare lige have noget mad. Anna, hun er lige noget tis. Det sociale zone her. Hey vloggen. Jeg er lige blevet hentet af min mor. Og efter vi havde været på café, der tog vi hjem til Maja. Og så lavede vi lige fodbad. Eller sådan, vi tog fødderne ind under bruseren. Den varme bruser. Så det var vildt dejligt. Klokken den er 11 nu. Og jeg vil lige bare lige sige sådan der. Tak fordi I havde siddet med. Og godnat. Og hvis I gerne vil have flere sådan her vlogs, så endelig bare lige like videoen. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej.